Ja, og der står ikke på stenen, hvor vi var henne. Der står bare her første gang til folkemøde, men vi befinder os nu på Himmelbjerg. Og når der er rejst en sten for Sten Stensen Blicher her, så er det jo fordi, det faktisk var ham, som satte det hele i gang. Og det første møde heroppe, der kom der omkring 800 deltagere. Det blev noget af en succes, men der var ikke rigtig nogen tilkørselsveje. Så meget af det korn, der var på markerne rundt omkring, blev trampet ned. Så der kom sådan et efterspil, hvor bunden han ville have lidt erstatning, hvis man skulle afholde møde igen. Og det gav en masse ballade, og derfor så blev der i Skanderborg til sidst rejst en byste af Frederik den 6., fordi det endte med, at kongen gik ind og købte bjerget, så man kunne fortsætte med at holde møderne. Da jeg var her første gang, jeg kører jo altid rundt og undersøger stederne for at se, om der kan være noget ekstra historie end det, der står i bøgerne. Og da jeg var her første gang, der tog jeg også et billede af stenen. Men ligesom vi kan se i dag, hvor lyset falder lidt forskelligt på stenen, så den ikke er helt belyst, men mest faktisk lidt op i toppen, og så kommer der nogle mørke punkter. Det har noget at gøre med området her, der er en masse træer rundt omkring. Så var jeg også så uheldig, at halvdelen af stenen den var næsten kulsort på det foto, jeg tog. Og jeg kunne ikke rigtig se det, fordi solen skinnede jo, så da jeg kom op og fik det på computer, og der var jeg allerede kørt væk fra Himmelbjerget, der kunne jeg se, at jeg kunne ikke bruge det her billede til noget. Så jeg måtte prøve at finde ud af, hvor Sten Stensen Blicher han ellers boede, eller om der var andre ting, jeg kunne finde på ham, som jeg måske kunne bruge. Og derfor så vil vi bagefter her, så vil vi tage derhen, hvor han boede. Og så er der nemlig lavet en mindestue, der kan man se, hvordan hans kontor er, hvis vi er så heldige, vi kan komme ind. Det er ikke sikkert, men ellers kan vi i hvert fald se, hvor præsteboligen er, og hans gravsten, som er lige imellem de to ting. Præstegården, hvor han boede, det ligger lige ved siden af hinanden, og lige over bagved her igen, der ligger så en mindestue, hvor man har flyttet alle hans ingeniører over, så man kan se, hvordan hans skrivestue egentlig så ud. Det er ligesom man gjorde med hvad det hedder, Grundtvig. Det, der er interessant her, det er, at Sten Stensen Blicher, han fik et legat, hvor han kom op og kunne studere i Uppsala. Det var der mange af dem, der gjorde. Og derfor så bliver der skrevet en bog af Hans Edes Jark, der hedder Fantasterne. Den burde faktisk have heddet Studenterne fra Uppsala, fordi at det er de studenter her, der går sammen og laver det, som i sidste ende også giver os grundloven. Selvfølgelig sammen med det bondeoprør og det, som Orla Lehmann han slutter sig til. Men de her studenter, de var så fasttømret, og det var derfor, at Hans Edes Jark kaldte sin novelle Fantasterne. En anden, der også skriver om det, der sker her, det er H.C. Andersen. Han skriver, fordi Sten Stensen Blicher, han rodede sig uklar med de andre, som jeg fik forklaret før. Det var helt præcis, fordi at han havde nævnt på Skavlingsbanken, der han fremsagt et digt til ære for Peter Hjort Lorentzen. Og efter han havde fremsagt det, så havde han erklæret, at han mente, at spændingerne i Slesvig var så store, at han mente, at man skulle dele Slesvig med sprogets deling. Det, der nemlig var, det var, at de kæmpede jo for et skandinavisme, som man sagde. Det vil sige, at Skandinavien skulle gå sammen, så det var sproget, der ligesom skulle binde det sammen. Og der mente man, at de modsætningsforhold, der var i Slesvig, de var så store på grund af sprogforskellene, at Sten Stensen Blicher der på Skamlingsbanken siger, at det må man simpelthen opgive, så man må simpelthen dele landet. Og det gjorde ham upopulær, og det var derfor, at han faktisk ender med ikke rigtig at kan skaffe studenter, der vil komme og holde taler til Himmelbjergsmøderne. Så hans store kæphest, som jo var Himmelbjergsmøderne, det ender med at dø ud. Også fordi, at, som jeg fik fortalt, det var svært at skaffe talerstolen. Han var ikke så god til at organisere det, og når de andre ligesom stod af, jamen, så kom det helt af. Han forsøgte jo så, efter han rodede sig uklar med studenterne, at lave møde der ved Hohøj, og der tager vi lige over bagefter, fordi der kommer der så en ekstra kunstner ind i billedet. Det er jo sådan, at meget af det i min nye bog handler jo faktisk også om de kunstnere, som har skrevet noget i tiden. Fordi at man kan se på noveller eller ting og sager, så kan man se nogle fantastiske beskrivelser af, hvordan at dem, som levede i tiden, de oplevede det, der skete, også med grundloven. Og det er faktisk derfor, jeg kommer ind på det. Og en af dem, der skriver noget, som får stor betydning, også for udviklingen i Danmark, det kommer vi til H. Høj. Han hedder nemlig Sten Stensen Blicher,
da der endelig kommer gang i Hohøjfesterne, for det var fester.